Hvad så, alle gaming ammunition? Det er mig, Steffen, og i dag skal vi spille videre med vores Ajax-karriere i FIFA 14, mens stormen Bodil raser uden for mine vinduer. Det er fredag i dag, men jeg bor i Vestjylland, så det er stadigvæk helt fuldstændig sindssygt. Og det sneer faktisk også en lille smule. Så ja, så det er vel julen, der er ved at komme. I sidste episode vandt vi 1-0. Og det var på et mål af Bojan. Og i den næste kamp har jeg fået, jeg tror det var i episode 14, der kom en kommentar med en holdopstilling og en grund til holdopstilling. Så det kommer vi til, når vi skal spille kampen, at vi skal have en ny holdopstilling. Så jeg trykker bare fortsæt, og så må I jo se, hvordan den holdopstilling den bliver. Det bliver spændende. Og der er pressekonference, det gider vi ikke. Spiller bare kampen. Og det er endda mod PSV. Tror jeg faktisk også, det var det personen har skrevet, at han har spillet mod PSV i den, med den holdopstilling. Det mener jeg. Jeg er ikke helt sikker. Måske var det. Men vi trykker spil kamp. Der er ikke så meget andet at gøre. Spil kamp. Og ej, vi skal spille i sorte dragter, og de skal spille i hjemmedragter. Så ud mod hjemme, selvom vi er hjemme. Holder taktik, og nu kigger jeg lige hurtigt. Det er Frederik Brun, som har skrevet, at De Jong skal spille som angriber, så ham satte vi lige op som angriber. Og så her, der skulle Zedero spille. Og Duarte, han skulle spille Duarte som højre vinge. Duarte som højre vinge, så gør vi det. Og hvem der? Bojan som venstre. Hvor Bojan, han er hernede nu. Bojan som venstre. Kan det ikke passe, det var sådan? De Jong som angriber, Duarte som højre ving, Bojan som venstre, Kvist som central defensiv, og Zedato som CM, og Schöne som CM. Og så regner jeg med, at alle forsvarsspillerne, det er bare det samme. Men det er i hvert fald sådan her, det ser ud. Kvist, Zedato, Schöne, Duarte, De Jong og Bojan. Jeg tror, det er sådan, vi spiller, og jeg skal lige se, om der er noget her. Ja, der er lige noget, vi skal rette på, fordi der er rimelig mange offensive spillere hernede, så vi tager hosen ud. Og ind med Eno. Har vi nogle flere? Vi har en central offensiv. Klarsen. Han skal ind. Og Andersen skal ud. Det bliver sådan her. Ser fint ud. Det er vores udskiftninger. Og det er vores første hold her. Så færdig. Og spilkamp. Og vi er klar med første halvleg, og vi må håbe, at Frederiks holdopstilling bærer frugt. Det håber jeg. Og jeg tror, at det er en god idé at sætte Duarte derind på højre vinge. Og Zedato ind på midtbanen. Det plejer han at være god til. Ja, så har vi en friløber til Duarte. Skal han gøre det? Det skal han, Duarte, som har været udskiftningsspiller i rigtig, rigtig lang tid. Vi har faktisk ikke brugt ham særlig meget. Men han gør det her. Det ligner rigtig meget det mål, vi scorede. Var det sidste? Ja, det var i sidste kamp, som Bojan scorede. Hold da kæft. Duarte, 1-0 til Ajax. Jeg må sige, PSV, de har kørt rigtig meget på i midten af første halvleg. Rigtig, rigtig meget. Det er faktisk dem, der har haft bolden mest, hvis jeg selv skal sige det. Men nu får de et indkast her. Og de har ikke rigtig haft nogen kæmpe store chancer. Det kan være, de får det nu. Nej, det gør de ikke. De har et indkast igen. Men som sagt, de har ikke haft nogen rigtig store chancer. Men de har haft mange gode muligheder i hvert fald. 1-0 til Ajax efter første halvleg, hvor PSV faktisk har presset ret godt på. Og vi er klar med den anden halvleg. Og måske er det, fordi jeg er træt. Jeg ved det ikke helt. Klokken den er lige nu, der er den 7 om morgenen, fredag morgen. Og måske er det, fordi jeg er træt, ligesom jeg sagde, men jeg ved ikke lige helt. Jeg synes ikke, vi har haft kæmpe store muligheder endnu. Men det kan være, det kommer. Det kan være, det kommer lige her. Ej.
Jeg legede for lang tid med bolden der. Det er i hvert fald ikke en kamp, hvor der sker det helt store, vil jeg sige. Som jeg også sagde før, PSV de har godt fat i kampen. Men det er stadigvæk også der fører. Så kommer der en løber til Bojan. Og ja, der var sgu mål! Zanetto! De to udskiftningsspillere, vi har haft i så lang tid. Eller, vi har brugt som udskiftningsspillere i så lang tid. Hold kæft, man. Det var ikke meningen, at skulle så langt hen. Hold kæft, det er godt mål. Duarte og Zanetto. Hold da helt op. De skal have sådan noget mere på banen. Det bliver de nødt til, når de laver sådan nogle gode mål. Men 2-0 efter 62 minutter. PSV har frispark, og det benytter vi til at tage, til at tage indskiftninger. Det kan vi lige så godt gøre efter 67 minutter. Så skal vi se, hvem der skal ud og hvem der skal ind. Schöne har kæmpet rigtig godt. Han bliver nødt til at komme ud. Ind med dig, Eno. Eno, han er CDM. Så vi skifter lige ham dernede. Zanetto, han får lov til at spille en hel kamp. Det gør han. Det gør han. Bojan tager vi derop på angriberposten. Ej, vi kan lige så godt spille med det, som... hvor er det hernede? Frederik, han er bestemt. Men i hvert fald, Schöne, han er kommet ud nu. Og så har vi lige skiftet Noah ind. Så, det er den ene spiller, der bliver skiftet ind. Og det må vi altså leve med. Så fortsæt kampen. Så, Duarte. Hvad siger vi så, Duarte? Ui, nej. Tæt på igen. Nej. Det er tæt på. Er der hjernspark eller målspark? Det er noget, jeg kan se. Prøv lige se. Kæmpe stor chance, de fik der. Godt klaret af Sillesen. Er det ikke ham, vi har som målmand? Okay, vi er nødt til at tage det her hjernspark. Nej, det var forkert trykket. Sådan. Og så er der en friløber til Kvist. Eller ikke helt friløber. Det klarer vi fint. Sådan endnu. Central defensiv midtbanespiller. Nej, så ligger den bag ham. Tryk af. Ej, det var lort det der. Så ligger den lige bag ham. Den er trist. Den er ked af den sidste situation der. Fuck, man. Med 200 til Ajax på mål af Zanetto og Duarte. Det var simpelthen den kamp, hvor vi vandt 2-0 igen på mål af Zanetto og Duarte. Og jeg tror faktisk, for at ære Frederiks gode forslag, så tror jeg også, hvis spillerne har energi til det, så spiller vi også med den opstilling i næste runde. Men nu må vi jo se, hvad der sker. I hvert fald, jeg skulle lidt ked af den der sidste situation der. Det var eddermame en god mulighed, som... Hvad var det, han hedder ham? Ham, der havde muligheden der, det kan jeg sgu ikke huske. Endnu hedder han, central defensiv midtbanespiller. Det var lidt ærgerligt, at hans aflevering lige lå bagved. Men sådan det, vi vandt 2-0 alligevel. Det er altid fedt. Så tusind tak for, at I så med. Vi ses i næste video. Ha' en fantastisk dag. Hej hej.